En ny afgrøde sender i disse år sine lange rødder ned i stadig mere landbrugsjord over hele Danmark. Pil er ikke længere kun en vandglad vækst ved mosehuller, der blot bliver dyrket med henblik på pileflet. Som energipil ventes de 5-6 meter høje planter at spille en hovedrolle i produktionen af biobrændsel til erstatning for olie og kul. Vi besøger i dag Nyvrå i Nordjylland, hvor familien Bak er pionerende inden for produktion af energipil i Danmark. Vi havde nok sådan en følelse af, at folk de gik og sagde sådan lidt bag i ryggen, at hvis det går godt, så har de været heldige, og hvis det går skidt, så var det sådan noget med, jamen hvad sagde vi? Men altså, vi har en sund og vital plante, det er det, der er vigtigt. Brødrene Henrik og Anders Bak har i de seneste 10 år arbejdet ihærdigt på at gøre pil til en international vækstforretning på den tidligere planteavlsejendom mellem Brønderslev og Aalborg. Det her, det var stor produktion af kartofler der tilbage i 70'erne og 80'erne. Men vi besluttede så at sige, at nu satser vi, og så startede vi her op i det nye årtusind i 2002. Produktionen af den på mange måder nye afgrøde fik en svær start, og familien Bak har derfor gennem årene satset på stort set alle de sideforretninger, der kan forbindes med pil. Fra flettepil og jagt til udvikling og eksport af maskiner. Jamen altså i starten, der kunne vi ikke leve af det. Altså der var vi simpelthen nødt til at have andre ting kørende ved siden af. Og så derfor startede vi med at lave rigtig mange pilehegn ind i vores, og solgte dem i vores butik og på vores, på vores hjemmeside også. Og så førte det så med sig, at vi lige pludselig så importerede vi jo havemøbler og krukker, og jeg ved snart ikke hvad. Og det var simpelthen for at, kan man sige, fylde noget i bagagerummet, når nu folk de var kommet herud for at hente de her kære pilehegn. Dem fremstillede vi kilometervis af hver eneste år. Men hjertet lå over i energipileproduktionen. Altså energipilen fylder i dag 95% af vores virksomheds omsætning og drift. Det har jo gået utroligt stærkt. I 2008, der plantede vi 80 hektar. Og derfor ikke ret mange hektar hvert år. I 9 var vi oppe på 800 hektar. Og i 10 har vi plantet ca. 1200 hektar, så det er gået rigtig, rigtig stærkt. Så der er blevet løbet stærkt de her senere år. Med Nyvrå som forgangsvirksomhed og inspirationskilde, er der i dag plantet 4000 hektar med energipil i Danmark, der nu sammen med Sverige er førende på det europæiske marked. De hurtigt voksende pileplanter formeres ved hjælp af stiklinge, der høstes i vintermånederne. Pil på ca. 40 hektar hos Nyvrå ender derfor ikke som flis, men bruges i stedet til etablering af nye pilemarker. Så vi tager pilen og høster den i de her lange, kan man sige, helskud. Så bliver den pakket i de her kasser, bliver kørt på minus 4 grader, og så ligger de i vinterdvale, sådan så de er klar til først at spire, når vi bestemmer det. Og det er jo, når vi så tager dem ud af fryshuset og kører dem ud i marken og planter dem. Det er forår, og på en mark ved Saltum i Nordjylland er Nyvrå i gang med at plante pil. Den specialbyggede plantningsmaskine kræver et mandskab på 3 personer. Det, I skal starte med, det er at få lavet et rigtig, rigtig godt såbed, som hvis det er til en anden hvedemark, en bygmark, hvad ved jeg. Pløjet har jo trumlet uden kvik og rodekrudt, uden jordfaste sten og gamle cykler, hvad folk kan finde på ellers. Og så kommer vi ud med maskinen som den her. Det er en 4-række maskine, vi står ved. Og den bliver betjent af 2 mand ham bagpå og en traktor til at trække den. Der plantes 4 rækker ad gangen, og med en afstand, der gør det let for maskiner at komme til i pilemarken. Det, der sker, når vi skal ud og plante pilen, og folk sidder heromme på maskinen, de tager fat i en pind, sætter ned i maskinen, så tager maskinen selv fat i pinden med nogle gummilapper hernede, og så sidder der nogle knive på. Der sidder 6 knive på den her model. Når de så mødes, så bliver pinden valset over sådan set. Og så har vi et stykke på 20 cm. Så falder det ned i oliemotoren, hvor den så ellers bliver accelereret ned i jorden med stor hastighed. Der bliver plantet 12.000 planter per hektar. Det er vi egentlig planter som standard. Lovmæssigt skal der plantes minimum 8.000 planter per hektar. Og andre steder går vi også højere op. Så med standard, det er 12.000 planter per hektar. Og hvilken afstand står de så med herude? De står på i snit ca. 74 cm imellem planterne. Og så er de så plantet i dobbeltrækker med 75 cm. Så 1,5 meter over til næste dobbeltrække.
og det er efterhånden en EU-standard. Det er det, vi planter det. Pilestiklingerne behøver ikke at blive sat med den specielle maskine, men det går hurtigere. Nu har vi lavet en maskine, der kan det her. Der findes andre maskiner på markedet også. Men ellers så er det ude at håndplante. Sådan en pil her, den gror jo også, når du planter med hånden. Og dem, vi har rigtig mange små planter, vi sender ud til folk med en fragtmand og en lille håndplantemaskine. Egentlig bare en ganske almindelig skovplantemaskine. Og så kan folk køre ud og køre plante dem. Så kan de fint plante par hektar om dagen. Med det maskineri her, når vi er i drift, der planter vi 3-3,5 hektar i timen. Så vi flytter os også, når vi endelig kommer frem. Når først pilen er sat i en velplejet jord, er det en afgrøde, som stort set passer sig selv. Nu er de her pil blevet plantet, og vi ser, de står med fornuftig afstand imellem her. De står rimelig festet godt i jorden her. Nu bliver det trumlet lige straks, og så bliver det hele her klappet fuldstændig sammen, og vi får lukket fast for vandet her. Det, der så sker her i det første år, det er, at de sætter små rødder ud nede på selve stiklingen, og sætter den her 1-2 skud op, højt op til værs. Så vi kommer ud igen her om 4-5 måneder, så skulle her gerne være en pil, der er 2-3 meter høje. Det, der så sker, hvis man får dem skåret tilbage eller efter høst, det er så egentlig, at de busker sig og kommer med 4-5-6 skud i stedet for. Og så begynder det at være svært at se ind igennem marken her. Men de er sat godt ned i en fugtig jord her. Og skulle der blive tørke i næste 3 måneder her, jamen det kan de godt klare sig i den type jord, som vi har herude. Så nu er den klar til at gro. I etableringsåret er det dog nødvendigt at bekæmpe ukrudt, og en skadedyrsbille kan finde på at angribe de nye skud på stiklingerne. Når pilen er kørt derudad efter år 1, hvis den er så blevet 3-4 meter høj, så behøver man måske ikke tænke masser mere på det. Så kan du vente 2 år yderligere, så høste. Omvendt, hvis der er lidt uens fremspiring, og der har været nogle pletter med ukrudt, der har været et vådt hul, og der har været nogle forskellige ting, der har været drillet pilen lidt, så kan man ud af vinteren slå det helt af i jordhøjde, bare i et par centimeters højde, og få det materiale godt slået i stykker. Så kan du derefter komme ind og renholde det, og du kommer ind og gøde det op, og så kan du give den 2 år. Selvom pilen vokser hurtigt, går der et par år, før det kan betale sig at høste den. Vi står i en pilemark, som vi har tilplantet for en landmand, som ønskede at få sin ejendom plantet med pil. Og de her pile blev plantet for 3 år siden. Efter første sæson blev de brakpudset, sådan så de satte sideskud op. Og det er så første høst, så man kan sige, sådan en pil her starter med, at man sætter en stikling i jorden på ca. 20 cm. Og her kan man så se resultatet nogle år senere, at der er jo en god, voldsom tilvækst her. Så det er så første høst, og det skal så sendes afsted til varmeværk her om ganske få dage. Udfordringen med at dyrke pil er egentlig ganske små. Det handler om at tage afgrøden alvorligt. Der har været sådan en tendens til, at pil det er noget, der vokser ude i en mose, i en grøftekant. Og så tænker man, at pilen kan klare sig overalt. Det er bare at stoppe den i jorden. Det er ikke tilfældet, hvis man vil have den som en rigtig afgrøde. Det skal tages dødeligt alvorligt med at få den, kan man sige, etableret godt såbed, få den plantet godt og få den renholdt efterfølgende. Det er simpelthen der udfordringen er med at være på stikkerne, med at få de ting gjort. Dyrkningen af energipil flytter sig derfor fra mindre våde hjørner af marken til at være et reelt alternativ til korndyrkning på større og bedre arealer. Jo bedre jord, jo bedre udbytter. Det handler jo om pris. Og man kan sige, høje energipriser, høje flispriser, bedre dækningsbidrag. Og man kan sige, sådan der er sådan en tommelfingerregel, at når kornprisen ligger et sted mellem 120 og 130 kroner, eller derunder, så er det bedre at dyrke energipil, som det er lige nu. Men det er klart, at som olieprisen den begynder at arbejde nu opad, altså, så får vi jo også en bedre afregning for vores flis. Vi ser nu, at arealerne de stiger. Altså, hvor vi før havde bestillinger på 1-2-3 hektar sammenhængende arealer, så er det meget, meget få steder, vi er under 10 hektar, altså 7-8 hektar op efter, og vi har ejendomme, hvor vi ligger helt op omkring 40, 60, 80 hektar, der bliver talt om at plante, og hvor vi også har plantet så store arealer. Og så er det klart, så begynder det jo at ligne noget. Pilens fordele som ny energikilde og kvælstofopsuger har givet dyrkning af energipil politisk medvind. Det økonomiske tilskud i form af hektartilskud og produktionsstøtte er sat op.
Pilens udbredelse i bræmmer og randzoner langs vandløb er dog samtidig begrænset, da man fra politisk side ikke ønsker, at åer og bække bliver pakket ind i pil. Der er tilskud for plantning i plantningsåret her i 10, 11 og 12, og arealet har man jo en stor ambition om, men så hurtigt går det ikke. Landbruget er også midt i en finansiel krise i øjeblikket, men altså, vi ser, kan man sige, en øget interesse for det, så jeg kan ikke sige, hvor mange hektar. Altså, det er umuligt at sige på nuværende. I modsætning til mange andre afgrøder har pil også den fordel, at landmanden kun skal sprøjte jorden i forbindelse med etablering af pilemark. Når først pilen har fået fat, er ukrudtet stort set intet problem. Behandlingsindekset er utroligt lavt. Altså, vi sammenlignet med en kornmark er vi jo på en femtedel af hvis man dyrker det med kemi. Og det er klart, at det tæller jo positivt i forhold til miljøet. De stadig større arealer med de høje pileplanter vil påvirke vores oplevelse af landskabet. De grønne organisationer ser da også både fordele og ulemper ved energipilen. På den ene side er man glade for pileplanternes kvælstofopsamling, mens blandt andet ornitologer frygter, at pileskove vil fortrænge nogle af de fugle, der lever i det åbne land. Jeg føler egentlig, at man har en positiv holdning til det. Der er nogen, som har sagt, at pil bliver så høje, så de danner sådan en mur ud i landskabet. Det er faktisk ikke rigtigt, så vi gør rigtig meget ud af her på stedet at invitere folk til at komme her ved selvsyn og konstatere, hvordan det tager sig ud. Og så kan man danne sit syn på, hvordan det egentlig er, kan man sige, som kultur i landskabet. Vi synes faktisk, det bryder i landskabet, men det er jo som øjnene nu ser. Det er da klart, at vi er nok lidt farvet, da vi går og arbejder med det jo til hverdag. Men vi synes faktisk, at det er, kan man sige, et ekstra, kan man sige, plus i landskabet. Men vil der ikke være nogle områder, hvor man kan sige, at der er noget fuglebeskyttelse og noget, der gør, at her skal man ikke plante pil? Selvfølgelig er der det. Altså, vi står der jo ikke og plæderer for, at man skal plante pil i alle korridorer og i alle beskyttelsesområder og kystnære arealer og langs med ådale og sådan noget. Slet ikke. Selvfølgelig skal pilen jo ikke bare plantes og ødelægge noget. Altså, det skal indpasse som alt muligt andet. Og det ser vi også i dag, at det tænker landmanden altså over. På Nyvrås egne 250 hektar med pil trives vildtet så godt, at jagtudleje og salg af pilestiklinge til jægere i dag er en ikke ubetydelig del af virksomheden. Anders Bak er selv en erfaren buejæger og lever derfor med, at råvildtet til tider gør stor skade på pileplanterne. Der er en rigtig stor bestand af råvildt her, og de har forelsket sig lige nøjagtigt i den her sort. Vi har 2-3 sorter, som de går benhårdt efter. Så vi har egentlig nogle bestemte jagtpakker, vi egentlig sælger til jægere med de her sorter indblandet, som de selvfølgelig planter ud til stor fornøjelse og får at trække lidt råvildt til. Ja, vi er nødt til at forvalte jagten på forsvarlig vis selvfølgelig. Så vi har et jagtvæsen, vi egentlig er rigtig, rigtig glade for. Det er primært været dagjagter på fasaner, men vi har lagt rigtig meget om til, at det er buejagt i dag. I dag er det egentlig kun buejæger, der har lov til at skyde vores råvildt her blandt andet. Og det har vi meget, meget stor glæde af. Vi har efterhånden fået rigtig, rigtig mange harer heroppe, efter vi begyndte at plante pil. Jeg kørte en tur i foråret, jeg talte vel 38 harer, bare lige på en hurtig tur rundt en formiddag. Og vi har rigtig mange vilde agerhøns også til stor fornøjelse. Jamen, pilemark plantet i det åbne land er typisk egentlig som en magnet. Der er jo en bar mark hele vejen rundt, og så har du en pilemark i midten. Og inde i den her pilemark, jamen, som I kan se op igennem, der er jo lidt ukrudt inde i rækkerne her. Og der er selvfølgelig masser af blade på stammerne hen over sommeren. De her pil her, de er ved at være 10 år gamle, men har så været høstet hver andet år. Og det, der er karakteristisk nu, det er, at man kan se, at så snart pilen har været høstet første gang, så sætter de nogle flere sideskud. Og så bliver det også lidt sværere at høste, da de breder sig lidt mere. Så man kan sige, når man planter sådan en stikling på ca. 20 cm, så efter første høst, så har man altså typisk 6, 8, 10 skud fra hver enkelt stikling. Og så kan man virkelig tale om, at der kommer noget biomasseproduktion. Og man kan sige, at ved anden høst er der et højere udbytte end første høst. Altså, der har ligesom
rodsætningen har været der, og så har man ellers fået, eller så er der simpelthen blevet opbygget, kan man sige, en større grokraft. Store finsnitter med bælter og kraftige klinger i pileskærebordet kan høste mere end en hektar i timen, men er en dyr løsning til mindre arealer. Nyvrå bruger derfor også sine erfaringer med pilehøst til at importere mindre høstmaskiner fra Brasilien til Europa. Nu høster vi faktisk med en lidt anden type maskine, end vi så før. Det her det er en sårørshøster, eller det er faktisk i originaliteten en majshøster fra Brasilien, som er ombygget til det her formål. Det er ikke en perfekt pilehøster, men den gør det faktisk rigtig godt. Det er en betydeligt billigere maskine, og har man mindre arealer, og har man meget, meget våde arealer, hvor man ikke kan komme kørende med sådan noget tung grej, som vi så før, så er det en mulighed at kunne køre og færdes med den her type maskine. Vi har solgt en del af de her maskiner til udlandet, især har Polen været stort marked for os, og det er simpelthen også fordi, at man kan sige, det er en billig investering for at komme i gang. Vi har også nogle landmænd herhjemme, som er gået sammen om at købe sådan en maskine, og så kan de jo høste pilen, for eksempel til deres eget fyr, og så har man jo en helt anden økonomi. Selvom pilen høstes helt i bund, skyder den uden problemer nye skud, når det bliver forår. En pilemark kan derfor sagtens blive 20 år. Det, der gør, at man eventuelt vil skifte sådan et areal ud med nye typer af pil, det vil være, at der er kommet en ny type kan man sige, pil frem, som vokser det hurtigere. Simpelthen en udvikling, en klonudvikling. Og så kan man jo så sætte det ind i et diagram, og så se, hvornår det så kan betale sig og skifte. Men det er ikke noget med pilen, den bliver dårligere og sådan, vokser langsommere. Det gør den ikke. Pilehøsten snittes til flis, der allerede efter nogle få dages afdampning kan brændes af på et varmeværk. Jamen, vi sælger al vores pileflis til Fjerritslev Fjernvarme. Og generelt dem, vi så høster for, her i området, der kører vi al flisen til Fjerritslev, afrønder landmanden. Men ellers så er det jo varmeværkerne rundt i landet, der aftager flis i dag. De kan også brænde pileflis, der er ingen forskel. Hvis vi sådan kigger lidt ud i fremtiden, så er der jo så også nogle muligheder her for, at vi jo i højere grad kan blive selvforsynende. For der bliver jo importeret jo utrolig store mængder flis til landet. Og der er jo ingen, der ved, hvordan priserne de vil være fremadrettet for det. Og i hele taget leveringssikkerheden er også en faktor her. Henrik Bak er der heller ikke i tvivl om, at energipil i stigende grad vil erstatte både skovflis og andre energikilder. Fremtiden den bliver vel noget i retning af, at vi vil se arealerne stige stille og roligt, og så må tiden jo vise, hvad stigningstaksten bliver, men vi kan i hvert fald se, at der er stor interesse for det, og folk bliver mere og mere, kan man sige, fokuseret på det i forhold til deres drift på deres ejendom. Så jeg tror da egentlig, at vi går nogle år i møde, hvor vi vil se, at arealerne de vil blive øget. Hvor realistisk er det, at dansk landbrug sådan simpelthen skifter rolle fra at være fødevareproducent til at være energiproducent? Jamen det skal man ikke. Altså, vi skal jo stadigvæk være fødevareproducent i landet. Man kan sige, vi taler jo ikke om, at man skal skifte fra det ene til det andet. Vi taler om, at det her det er et supplement, et ekstra ben at stå på. Og det ene skal ikke udelukke det andet. Altså, det her det bliver på nogle arealer, hvor man ikke kan dyrke sine arealer med korn for eksempel. Og så bliver det simpelthen, når de så ser, at der er en god økonomi i det, så ser vi dem kravle op, altså pilen kravle op på de bedre arealer. Og så bliver der en balance. Altså det ene kommer ikke til at udelukke det andet. Vi er et fødevareproducerende erhverv, og det vil vi stadigvæk være i fremtiden. Det er blevet sommer, og vi skal nu følge pileflisens sidste rejse til fjernvarmeværket. Jamen i forhold til transport, der benytter vi jo lokale vognmænd til at køre med flisen. Og man kan jo selvfølgelig sige, at det kan være en lille smule patriotisk, men vi satser rigtig meget på, at det lokalt funderet og forankret projekt,
sådan så at det er den lokale vognmand, det er lokale maskinstationer, der høster, sådan så at vi holder, kan man sige, lokalsamfundet kørende, frem for at det er noget flis, kan man sige, uden postnummer og leveret af nogle mennesker, som vi ikke kender. Det betyder en del for os. Flisen fra Ny Vrå leveres til Fjerritslev Fjernvarme. Her har man i flere år brugt den miljøvenlige energipil i stedet for olie og kul. Flis fra en hektar jord kan erstatte mange tusinde liter fyringsolie. Energimæssigt så er der et sted mellem 4.000 og 5.000 liter olie omregnet per vækstår. Ikke per høstår, men per vækstår. Så det er en ganske betragtelig mængde energi, der rent faktisk gror ude på vores arealer. Flisen fra de her arealer bliver så leveret her til varmeværket. Vi høster enten hvert år, hvert andet år eller tredje år ude på arealerne, afhængig af, hvordan afgrunden er stor. På varmeværket læsses energipilen direkte ind til fliskedlen, som afbrænder både skov- og pileflis. Jamen for det første så fyrer vi med skovflis. Altså det er sådan et flisfyranlæg, som vi har her i dag, og forsyner 2300 forbrugere med det. Og det er sådan set det, vi ligesom har valgt. Og så har vi så tilført energipilen som et supplement til skovflisen. Pileflisen er knap så tør som skovflisen, men det har fjernvarmeværket vendt til en fordel. Energipilen, der er der en større fugtighed, og det kan vi udnytte, da vi har det der kalder et vaskertårn, hvor vi så ligesom afdamper flisen i det øjeblik, det kommer i kedlen, og dermed opvarmer vores retur. Så det vil sige, at den vasker, vi har, den kan faktisk producere 2 megawatt, som man får oveni. Og det vil simpelthen sige, at vi har en virkningsgrad, der ligger på 114 i stedet for på 98 eller 95 på selve kedlen. Fjernvarmeværket blev i sin tid etableret til forbrugerne i Fjerritslev by. En udvidelse betyder, at det nu også kan levere varme til husstande på landet, som hidtil kun har haft oliefyr til opvarmning. I de fleste tilfælde følger der en halvering af varmeudgifterne med, når forbrugerne skifter oliefyret ud med den miljøvenlige fjernvarme. Kenny Lundtoft ser derfor mange fordele ved den lokale produktion af energipil. Vi synes, at det er et godt produkt, og vi kan i hvert fald bruge det i vores. Og samtidig med kan vi ligesom være med til at hjælpe landmanden til at få tingene til at køre rundt ved det her. Og samtidig med, så er det noget, vi selv producerer, så vi ikke skal ud og importere noget andet brændsel, hvis det er. Vi kunne faktisk godt producere vores egen flis ved at gå ud og leje noget jord og sådan noget. Men det kræver, at hvis vi skulle dække vores forbrug, at vi nok skulle have omkring 1000 hektar.